Hej med dig. Velkommen til denne dyb ro meditation. Denne grundmeditation sigter efter at give dig muligheden for at du selv kan regulere din ro og vise dig den styrke, som ligger dybt i dig. En styrke, du har til at få en roligere, mere stille krop og et roligt sind. Du kan give dig selv muligheden for at slippe tanker og slippe spændinger og lære dig selv at slappe af mere og mere helt af dig selv med din egen evne til at slappe fuldstændigt af når du vil og hvor du vil. Så gør dig klar til en oplevelse af dyb ro, dybt i dig. Du kan bruge denne meditation til at falde i søvn, eller du kan bruge den til at finde mere ro og mere energi. Alt efter, hvad du sætter dig for. Så når du er klar, så sæt dig eller læg dig et behageligt sted. Og når du sidder eller ligger godt, så kan du vælge at lukke dine øjne. Flyt dig lidt rundt, indtil du føler, det er rigtig behageligt. Flyt din opmærksomhed stille hen til din vejrtrækning. Bemærk, hvordan din brystkasse bevæger sig, imens du trækker vejret. Og bemærk, hvordan din mave bevæger sig ind og ud, når du trækker vejret. Ind og ud, eller op og ned. Og slip og slap af i dine mavemuskler, så godt du kan. Mærk din brystkasse, der udvider sig med hver vejrtrækning. Og mærk, hvordan den trækker sig sammen, når du ånder ud. Ind og ud. Ind og ud. Lad nu bare vejret trække sig selv. Og prøv at have en opmærksomhed på det, der sker med din krop, når du trækker vejret. Ind og ud. Helt af sig selv. Prøv at være opmærksom på temperaturen i din krop. Mærk, om du føles kold eller varm. Måske er der steder i din krop, der føles koldere. Måske er der steder, der føles varmere. Det er helt okay. Og du er helt okay. Mærk varmen eller kulden i dine fingre. Hvad mærker du her?
Flyt opmærksomheden ned til dine tæer. Bare undersøg det her stille og roligt. Er der en varme? Eller en kulde? Mærk også, om der er i dine arme eller ben er steder, hvor du kan mærke forskel på varme og kulde. Bare giv dig god tid. Og husk, at lige det, du mærker, er helt, som det skal være. Helt okay. Bare mærk, bemærk og opdag. Og forsøg at acceptere, hvordan det er for dig lige nu. Også selvom det ændrer sig. Så er det helt normalt. Og helt okay. Prøv at blive opmærksom på, om din krop laver små bevægelser, imens du slapper af. Er der steder i din krop, hvor du slapper mere af end andre steder? Eller er der steder, der måske strammer lidt til? Der er ikke nogen bestemt måde, du skal have det på lige nu. Den måde, du har det på, er helt, som det skal være. Så bare slap af, så godt du kan, lige nu. Din krop gør mange ting automatisk. Og du kan nu bare lade den slappe af nu. Uden at du bestemmer dig for andet end at slippe og slappe af. Din tid her lige nu er din tid. Og du behøver ikke at forhaste dig. Denne tid lige nu er din tid. Din helt egen tid. Den perfekte tid til, at du kan lære din krop at kende. Så afslappet som muligt lige nu. Kan du opdage dig selv og måden, du reagerer på? Måden, din krop opfører sig på? Og samtidig bliver du bedre og bedre til at være sammen med dig selv. Ligesom du er. Helt perfekt. Uden at skulle være noget andet end det, du er. Lige nu. Lige her. Og have tillid til, at her, hvor du er, og hvordan du har det lige nu. Der er det, ligesom det skal være. Hvis du har lyst, kan du prøve at lave din vejrtrækning lidt langsommere. Find en hastighed, der
passer perfekt til dig. Og måden du gør det på er nem. Ved din næste vejrtrækning skal du bevidst trække vejret lidt langsommere og gøre det lidt længere. Og din næste udånding laver du også bevidst lidt længere. På den måde kan du på en behagelig måde trække vejret lidt langsommere. Så din vejrtrækning også slapper af. For hver indånding. Og for hver udånding. Er du opmærksom på dig selv, din krop. Og du kan mærke, at du kan få dig selv til at slappe af. Endnu mere afslappet end før. Uden at du behøver at tænke mere over det. Slapper du nu endnu mere af og er mere rolig. Imens du tillader dig selv at slappe lidt mere af. Og tage det lidt mere roligt. Nemt og let. Slapper du af helt af dig selv. Og fordi du har udvidet din opmærksomhed til din vejrtrækning og din afslapning, kan du være sikker på, at du er i stand til at være rolig og afslappet med dig selv, hos dig selv. Imens vejret trækker sig selv, opstår der måske en tanke i dit hoved. Måske begynder du at tvivle. Eller måske begynder du at dømme dig selv. Se om du kan lade tanker være tanker. Du behøver ikke at følge dine tanker. Bare slip dem, når du opdager dem. Og lad dem flyve som en sky, der forsvinder på en klar sommerhimmel. Væk. Stille og roligt. Måske du keder dig eller bliver distraheret. Men lige meget hvad dit sind kommer op med lige nu, så kan du forstå, at tanker kommer og tanker går. Måske kommer du efter dig selv, ikke nu, eller måske andre gange. Hvis du opdager det, så bare giv plads til, at du er okay. Og det er helt normalt og helt okay, at du bare er lige her. Hvordan du ser dig selv og andre. Kan tit komme ud af en bestemt følelse, der opstår i din krop. Følelser,
ligesom tanker, kommer helt af sig selv. Følelser er blot en kropslig reaktion. Men det er ikke det samme som, at du er dine følelser. Følelser er en del af dig, men de er ikke hele dig. Du er noget før dine følelser, og du er noget efter dine følelser. Og du kan være den, du er, og tillade de kropslige sensationer, der sker i din krop, når den ene eller den anden følelse kommer op i dig. Følelser er kroppens sprog. Og det bedste, vi kan gøre, er at lytte og mærke. Og ikke undertrykke eller aflede vores følelser. Men tillade dem at være i vores krop. Og se på, hvad de har med til os. Hvad de har med til dig. Så tillad de følelser, der kommer, at være der. Indtil de forsvinder igen. Med din opmærksomhed. Samtidig kan du også tillade de tanker, der kommer, at være der. Bare observere tankerne, uden at gå med dem. Uden kontrol. Uden et ønske om at forandre dine tanker. Bare giv dine tanker plads og observere dem. Og accepter dem. De er, hvad de er. Og de forsvinder igen. Og du forstår, at ja, det er mine tanker. Men du ved også, at den du er, er meget mere end bare dine tanker. Du ser tanker komme og gå, som et stjerneskud på en nattehimmel. Nogle tanker har mere energi, imens andre tanker kan have mindre energi. Og du kan holde afstand til dine tanker. Og bare observere dem. Komme og gå. Roligt og observerende kan du flytte din opmærksomhed tilbage til din livgivende vejrtrækning. Ind. Og ud. Du kan altid komme tilbage til din vejrtrækning og finde ro her dybt inde i dig. Og lad nu den opmærksomhed fylde dig op. Imens du træner dig selv i at observere dig selv. Så læg mærke til luften i din næse. Kold på vejen ind.
langsomt varmere på vej ned i lungerne. Og endnu varmere på vej ud igen, gennem din mund eller næse. Og imens din krop udvider sig ved indånding og trækker sig sammen ved udånding, imens du bare observerer dig selv og dit naturlige åndedræt. Imens du tillader din krop at trække vejret helt naturligt. Imens du observerer hver vejrtrækning. Her slapper du af lige nu. Slipper og slapper af. Dette er grundessensen ved mindful vejrtrækning. Og denne øvelse giver dig styrke til at blive opmærksom på din vejrtrækning, på din krop. Dit afslappede selv befinder sig altid i nuet. Så grib forståelsen af, at du er mere end dine tanker. Og at du er mere end dine følelser. Lige nu er du her ved din vejrtrækning. Ind og ud. I dette nu kan du nu blive i denne afslappende meditation. Et stykke tid, så meget du har lyst til. Du kan enten falde i søvn nu, hvis du har brug for det. Og sov dejligt hele natten. Og vågne, når du skal efter en lang nats søvn. Eller kom tilbage til dette nu, ved at åbne dine øjne, når du har lyst. Og gå videre med din dag. Fuld af styrke. Tak fordi du lyttede med.